¿Cómo le anda, eh? Ordentlige badedyr, det her. Nej, jeg ved ikke, hvor vildt jeg har noget. Hvad, skal du have oplevelsen, eller skal du ikke have oplevelsen, ikke? Nogle gange skal man ikke være vild med alting, men, men nogle gange så er det bare at opleve, jo. Du er ikke fremme, kan jeg se. Ja, jeg ved den godt. Så må du lade den falde. Men du skal bruge dem op på toppen, fik vi at vide. Du har taget det forkerte fodtøj på. Så lige til den. Hallo, kig på dem. Hej. Very good. Big familie, yeah. Yeah. My son. Yeah. Jeg kan godt lide det her. What your name? My name is Jenny. Jenny? Jenny, yes. Om. Om. Om, ja. Sinon. Sinon? Ja. Yeah. Very good. Very good. Own a cinnamon. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. What's your name? Ronnie. Ronnie. Yeah. Nice to meet you, Ronnie. Nice to meet you, one. Hey. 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 Er det ikke svært at sidde bag dig? Nej, jeg bruger kun én hånd. Ja. Nogle gange bruger jeg ingen heller. Men jeg synes, jeg sidder for at køre meget frem tilbage. Ingen heller. Ja. Prøv til at beskidte den foran her. It's a slow one. The one in front? Ja. Yeah. Ja, så kommer over helt ind her, yderbanen. Det er det, man kalder elefantvedløb. Okay. Har du ikke hørt det på motorvejen, når to lastbiler over hinanden, så bliver det kaldt elefantvedløb? Hello, one, two, three. Og alle de andre, de er langt bag. Ja. Vi skal over hen nu, så er jeg så skær. Jeg er så skær. Mit bælte, tror jeg. Hvis det åbner sig, så falder velfærdsken i hvert fald. Og ikke min bukser også. Ingen bukser og ingen elefant. No shoes, no service. Hui. Hui. Den kommer. Den skal nok, den skal nok komme. It's okay. You Mahut. Ja. Yeah. Mahut. Mahut. Yeah. Come back then. Yeah. Ah, ja. I don't think so. No. I don't think so. Jeg kan ikke huske, hvad det i thailandsk ord var for det. Nej, det var nemlig elefantkasse. Ja, men det var det andet land. Ja. Nå, det var fik det. Mm. Okay. Så er der sgu trafikken til. Jeg tror godt, du kan... Du kan ikke skrive, hvis du rører den lidt på ørene, mor, hvis du tager fødderne lidt opad.
Fire! Yeah. Hey. You're walking. Yeah. It's good. It's good. Yeah. Yeah. I like it. Yeah, we're out of elephants. Yeah, I'm sorry about that. But I'm going to drop my shoe. Yeah, she might gonna drop her shoes. Oh, well, do you want me to take it off for you? Yeah, if you can. And I will see you at the top of it. Perfect. No problem at all. How's your other one? Oh. Better. How are you finding it? I'm okay now. Yeah. But first 5 minutes, you'll be fine. Yeah. Yeah. Don't get out of camera. Yeah, yeah. Bit too late. Oi! Oi! Yeah. That's a good one. I like that. It's goofy enough though. He doesn't do it. I think it's a she. Because I think it's dropping too. Sooner or later it's gonna drop. Oh, that's bad footwear. It is better riding barefoot, but it's just when you get to the top. Yep, we heard you. Der er der trafikprop, du. Ja, den var tørstig der. Okay. Og den derhenne heller ikke. Ja, den er tørstig. Yeah, he has taken my shoe. Yeah. Oh my god. That's a big fart. Jeg troede før, det var noget, de sagde med munden. Det er det altså ikke. Det er sgu numsegage.